For det første vil jeg sige, at det er et dejligt enkelt spil, der er lavet af nogle gode materialer, som på den led kan være et frisk pust i en verden af plastik og farver og masse lyde osv. Spillet fungerer sådan, at det er meget enkelt. Det foregår med en brik, og denne brik den bliver ført rundt på en plade. Man har barnet tæt til sig, man har kommunikation med barnet, man har tryghed med barnet, og barnet fokuserer sig på pladen og på spillet. Den her brik kan barnet jo ikke se bliver bevæget med en anden brik, og derfor så vil barnet automatisk tage ud efter brikken. Så det er det går på. Børns læring fungerer ved, at de helt fra spæde bliver født med en hjerne fyldt med neuroner, kan man sige, fuldstændig som den voksne hjerne. Men det den ikke har, det barnehjernen ikke har, det er synapser, det er forbindelser imellem neuronerne, imellem forskellige centre i hjernen. Det der så sker i forhold til sproget i hvert fald, det er, at de 3 første leveår, der bliver hjernen fyldt op med synapser, der ligger hulter til bulter. Samtidig bliver barnet stimuleret af dets mor primært og andre omsorgsgivere, og de der synapser de begynder at danne stabile forbindelser imellem de centre, der bliver stimuleret, og derved opstår kompetencer, derved lærer barnet, kan man sige. Det, der er godt ved det her spil i forhold til børns indlæring, det er, at forældrene er nødt til at spille spillet sammen med børnene. Altså børnene kan ikke spille det alene. Så det vil sige, at forældre er nødt til at tale med deres børn og være del af spillet og smile til et barn. Barnet skal sidde hos forældrene, mens at spillet bliver spillet, hvilket faktisk er det, der præcis skaber den positive stimulering af barnets hjernetilvækst. Det vi håber på at få ud af spillet er jo, at barnet kan blive oplært, kan blive trænet og kan blive dygtigere. Men det er klart, at det er også en masse timer med hygge, med glæde og samvær.